Har du lyst til at deltage i en live heartfulness meditation hver mandag 20.30? Ja, så kan du enten komme her til Mosevej 16 i Årslev her på Fyn, eller du kan deltage online ved at følge de links, der er herunder. Hver mandag vil der være en kort introduktion med en kosmisk vejrudsigt og en kort introduktion til meditationen og til vi lige kommer ned i kroppen og hjertet, og så vil vi gå over i meditationen. Og det er en særlig meditation, som er med pranahuti, livsenergi, hvor man bliver renset i hjertet, hjertechakraet, der har 13 punkter, og det vil man også få fortalt lidt om, men vi bliver renset i vores energifelt, det vil sige støj og ophobninger og tankemønstre og ting og sager, vi tager ind fra medier, sociale medier og flødig information, der ligger i vores energifelt og forstyrrer os og kan give stress og uro. Det kan blive renset her, og så vil vi blive fyldt op med pranahuti, den her livsenergi, så vi giver en større fornemmelse af at være i kontakt med din egen indre essens og mere kærlighed, ro og overskud og mere kontakt til dit livsformål på sigt. Så det er en god idé at gøre det regelmæssigt, derfor inviterer jeg til den her gratis meditation hver mandag 20.30. Og det er altså i Årslev på Fyn eller online via YouTube-kanalen Maria Hjelmborg. Vi ses. Og PS forresten. Hvis du gerne vil have en mulighed for at meditere hver dag, som jo er en rigtig god idé for at holde det ved lige og ligesom være i kontakt med det indre rum, så har jeg en gratis meditationsvideo, du kan få, hvis du lige skriver din e-mailadresse op herunder. Vi ses.